Hvad ville du gjort, hvis personen, du brugte måneder på at prøve at glemme, kom tilbage ind i livet dit, ikke som en fremmed, men som den ene ting, som stod mellem dig og fremtiden, du havde planlagt? Denne historien er bevis på, at ægte kærlighed sjælden ankommer i tide, og at ventingen, uanset hvor smertefuld, kan være akkurat værd det. Morgenen Catherine Elroy bestemte sig for at give op, var den samme morgen James Calloway gik ind i bageriet hendes for første gang. Det var tidligt i november i Glasgow 2019. Byen lugtede regn og diesel. Catherine havde været vågen siden 4, slik hun altid var, målte mel efter følelse, og så gatelampene blev uskarpe mod de våte vinduerne til Elroy and Daughters. Skiltet over døren bar fortsat bedstemoren hendes sit navn. Gælden indenfor var helt og holdent hendes egen. Hun havde allerede opsigelsen i hovedet. Ordene stod på række som brød på en hylde. Hun skulle stinge. Hun skulle sælge udstyret, gøre op det hun kunne, og finde en rolig job et sted, som ikke krævede alt af hende og gav næsten ingenting tilbage. Og så åbnede døren sig. James Calloway var høj og fraværende, og bar en laptopvæske, som tydeligt var for tung for måten, han holdt den på. Han så på udstillingsmonteren, slik folk ser på ting, de ikke forventede at trænge. Han bestilte en kaffe og en croissant uden at sætte sig ned. Og da Catherine skjøv dem over disken, så han på hende for første gang og sagde: "Undskyld, jeg spurgte aldrig om navnet dit." Hun fortalte ham det. Han fortalte hende sit. Han satte sig ned. Han kom tilbage næste morgen, og morgenen efter det. James var arkitekt. Ikke den type med et ryddigt kontor og lokale kunder. Han jobbede for et firma, som sendte ham dit projektet var, noget som betyder, at han havde været de sidste 3 årene i Lisboa og Helsinki og Abu Dhabi. Han var i Glasgow i 4 måneder, et boligprojekt ved elven. Han sagde det uden dramatik, bare information, men Catherine hørte klokken som tikket under det. Hun sagde til sig selv, at det var bra. En mand med en slutdato var en mand, som ikke kunne skuffe hende sagte. Hendes tidligere partner, David, havde brugt 4 år på at forlade hende. 4 år med næsten, og kanskje, og vi finder ud af det, helt til en morgen hun forstod, at hun havde bygget hele livet sit rundt en fremtid. Han havde sluttet at tro på længe, før hun gjorde det. Hun havde øst den sorgen ind i bageriet. Ind i det at bevise noget. Hun øste fortsat. Så hun holdt James på en forsigtig afstand. Venlig. Professionel. Hun huskede bestillingen hans. Hun spurgte om arbejdet hans uden at spørge om livet hans. Og han, til hans ære, pressede ikke på. Han satte ved hjørnebordet og tegnede på papir, ægte papir med en ægte blyant, noget hun fandt uventet rørende. Nogle gange viste han hende noget. Kurven til en trap. Et vindue, som vendte fejl vej med vilje, for at fange et bestemt ettermiddagslys. En kvæld i december blev han siddende til stænketid. Ikke for at vente på hende. Bare opslugt i arbejdet sit, og hun havde glemt, at han var der, til hun slog af hovedlysene og fandt ham fortsat i hjørnet. Han så op. Flag. Hun tilbød ham den sidste biten af en valnøtkage, hun havde tænkt at kaste. Han spiste den stående ved disken, mens hun tørkede af maskinerne. De snakkede i en time om ingenting vigtigt. Morens hus i Inverness. Bedstemoren hendes sin opskrift på shortbreaden, som havde startet alt dette. Den specifikke stilheden i en by klokken 7 om kvælden, når arbejderne har dratt hjem, og kvældsmængden endnu ikke har kommet. Hun låste, og de gik i samme retning i 2 kvartaler, før de skilte lag. Han bad ikke om nummeret hendes. Hun tilbød det ikke, men noget havde ændret sig. Hun kendte det slik, man kender en ændring i lufttrykket før en storm. Gennem januar og ind i februar blev besøgende længere. Samtalene blev skarpere, mere ærlige. Han fortalte hende om en bygning, han havde tegnet tidligt i karrieren i Dublin, som havde blivet revet efter 10 år på grund af en reguleringsændring. Han havde ikke snakket om det med nogen. Hun fortalte ham om morgenen, hun fandt bedstemoren hendes sine håndskrevne notater gemt i en gammel blikboks,
og indså, at hun havde lavet skånesene lidt fejl i 3 år. Små tilståelser. Den typen, som betyder mere end de høres ud som. Hun begyndte at lægge mærke til måten, han gav plads til sætningene hendes. Måten, han så på hende, når hun ikke så på ham. Måten, han altid lagde igen en liten drikkepenger selv, når han næsten ikke havde bestilt noget. Stille, som om han var flau over venligheden. Hun var i færd med åfalde. Hun vidste nøjagtigt, hvad det var, og hun kunne ikke stoppe det. Og hun var rasende på sig selv for, at hun ikke stoppede det. Så, i den andre ugen i februar, fandt forretningspartneren hendes Helen fejlen. Det var ikke Katharines fejl. Det var den brutale delen. En leverandør havde overfaktureret dem i 14 måneder. Små beløb. Ujævne nok til at hjemmese i kvartalsrapportene. Totalen var betydelig. Betydelig nok til, at Catherine måtte sætte C, da hun hørte tallet. Betydelig nok til, at det stænge bageriet ikke længere bare var en stille plan i hovedet hendes. Det var en reel og umiddelbar mulighed. Hun fortalte det ikke til James. Hun vidste ikke hvorfor. Bortset fra, at det fortælle ham føltes som bede om noget, hun ikke havde ret til at bede om. Han skulle rejse om 6 uger. Projektet hans var næsten færdig. Hun havde set tegningerne på bordet hans. Den endelige præsentationen var planlagt til slutningen af marts. Hun trak sig tilbage i stedet. Kortere samtaler. Tidligere stænging. Hun sagde til sig selv, at hun beskyttede sig selv. Hun sagde til sig selv, at hun var praktisk. James mærkede det umiddelbart. Han sagde ingenting på en uge. Så en morgen, da bageriet var stille, og hun lot, som om hun omorganiserede hylden bak kassen, lagde han ned blyanten og sagde, jeg tror, jeg har gjort noget galt, og jeg ved ikke, hvad det var. Hun snudede sig. Han så på hende med det forsigtige, åbne udtrykket, som hun havde forstået, ikke var hans professionelle ansigt. Det var det ægte. Hun fortalte ham alt. Leverandøren, gælden, beslutningen, hun havde kratset rundt i måneder. Hun fortalte ham om bedstemoren og skiltet over døren og følelsen af at være ansvarlig for noget, som tilhørte mere end bare hende. Og så, fordi hun allerede havde sagt for mye til at stoppe, fortalte hun ham om David. Om hvad det havde kostet hende at stole sagte og miste alt likevel. James var stille et langt øjeblik. Så sagde han, jeg kom ikke hit bare for croissantene, Catherine. Det burde have været et let øjeblik. Det var det ikke. Det var den typen sætning, som åbner en dør og lader den stå åben. Hun svarede ikke. Hun var for red for, hvad hun ville sige, hvis hun gjorde det. Han gik den morgen uden at presse hende. Men næste dag havde han med C noget. Ikke en gave, ikke blomster. Han havde med C navnet på et kommercielt mejlingsfirma, som specialiserede C på leverandørtvister. Han havde fundet det kvelden før. Han sagde ikke mye om det. Han bare skjøv papiret over disken og bestilte kaffen sin. Hun stirrede på det papiret længe efter, at han havde gått. Mejlingen fungerede. Ikke umiddelbart, ikke smertefrit, men inden 3 uger havde leverandøren erkendt fejlen, og en tilbagebetalingsplan var aftalt. Bageriet var ikke reddet, ikke endnu, men det var ikke tabt. Det fandtes en vej. En ægte en. Og så fortalte James hende, at kontrakten hans havde blivet forlænget. Ikke i Glasgow, i Edinburgh. 3 måneder til, et nyt projekt med start i april. Han skulle rejse om 9 dage. Hun hørte nyheden slik, man hører noget, man allerede var forberedt på. Hun smilte. Hun sagde, det var fantastisk. Hun troede på det for det meste. Den kvelden gråd hun i bilen sin på parkeringspladsen bak bageriet. Ikke længe. Hun var ikke en kvinde, som tillot se lang sorg på parkeringspladser. Men længe nok til at forstå, at hun havde gjort en fejl ved at lade sig selv føle det. Og at hun ikke ville komme sag fra dette lig, rent som hun havde kommet set fra andre. Næste morgen ankom James, før hun havde låst op døren. Han stod ude i novemberkolden, selv om det var mars når kulden holdt fortsat stand. Han havde hænderne i lommene, og han så, for første gang siden hun havde kendt ham, usikker ud. Ikke fraværende. Usikker. Hun slap ham ind. Hun startede maskinerne. Han stod ved disken og så hende jobbe, og hun kunne kende, at han lette et af ordene. Til slut sagde han, jeg har fået tilbud om en fast stilling i Edinburgh. En permanent en. Firmaet mit åbnede et studio der i fjor. Jeg har takket nej i 2 år, fordi jeg ikke ville slutte flytte på mig.
Jeg sagde til mig selv, at jeg måtte se alt først, før jeg kunne vælge et sted. Hun stoppede det, hun holdt på med. Han sagde, Edinburgh er 45 minutter fra Glasgow med tog. Hun så på ham. Han sagde, jeg beder dig ikke om at tage nogen beslutninger. Jeg fortæller dig, at jeg tog en. Jeg sagde ja til dem i morges. Jeg skal slutte flytte på mig. Jeg ville, at du skulle vide det, før jeg drog. Jeg ville, at du skulle have det, uanset hvad du gør med det. Hun havde brugt 4 år på at følge nogen andres tempo. Ventet på en mand, som aldrig var helt klar. Hun havde lovet sig selv, at hun aldrig ville gøre det igen. Hun havde holdt det løftet ved at holde alle på forsigtig afstand og kalde det visdom. Men James havde ikke bedt hende om at vente. Han havde ikke lovet og trukket sig tilbage. Han havde vist hende noget ægte i sandtid og ladt døren stå åben uden at stå i den. Hun kom rundt disken. Hun stilte sig foran ham og sagde, jeg er forfærdelig til at ikke bekymre mig. Jeg vil, at du skal vide det før noget andet. Jeg kommer til at bekymre mig for bageriet og gælden, og om ting fungerer selv, når de tydeligt fungerer. Jeg er ikke enkel. Han sagde, det ved jeg. Jeg har set dig drive dette sted i 4 måneder. Hun sagde, 45 minutter er ikke vældig langt. Han sagde, nej, det er det ikke. Hun rakte op og rettede på kraven på frakken hans, som var lidt brættet. En liten, hverdagslig gæst. Den typen en person gør, når de har bestemt sag for noget. 2 år senere overlevede ikke bare Elroy and Daughters. Det havde fået en andre beliggenhed. En liten en i Edinburgh, nær studiet, der James tilbragte mesteparten af dagene med åtegne vinduer, som skulle fange det specifikke lyset, de fleste aldrig ville tænke på og lægge mærke til. Skiltet i Edinburgh havde ikke bedstemoren hendes sit navn. Det stod noget nyt. Catherine havde valgt det med vilje. En lørdagsmorgen sent på høsten kom James ind før åbningstid, slik han altid gjorde, når han var i Glasgow, og satte sig ved hjørnebordet med papiret sit og blyanten sin. Catherine satte en kaffe foran ham uden at blive spurgt. Han så op på hende, slik han altid gjorde, med det forsigtige, ægte udtrykket, som hun endelig havde lært at tage imod uden og trække sig tilbage fra det. Byen udenfor var grå og vådt og helt sig selv. Den typen morgen, som ikke kræver noget af dig og giver dig alt ligevel. Hun gik tilbage til arbejdet. Han gik tilbage til tegningen sin. Døren var ulåst. Lysene var på. Og for første gang på længere end hun kunne måle, manglede ingenting.